Hvis du kigger over i den her container, så er der faktisk en lille overraskelse til dig, og det er nogen, som du har arbejdet sammen med før, som vil give dig en... Nogen, jeg kan lide? Det, jeg håber, det er, du kan lide. Det er i hvert fald nogen, du har arbejdet sammen med før. Okay, fedt. Som vil give en version af frøken Escobar, som du formentlig aldrig nogensinde har hørt. Lad os prøve at høre, hvordan det lyder. Frøken Escobar. Hvor er I sej, mand. Udsat for live strings. Ja. Jamen, det er jo altid en fornøjelse. Ja. Sådan noget. Du arbejder sammen med dem før. Ja, og det er, når man går på scenen med dem, så føler man, jeg er rigtig entertainer nu. Du ved det. Hvordan var det at høre frøken Escobar bare med dem? Det er fedt. Det er jo optur. Og syret den der western ting, der ligesom kom på det. Jeg fik halv lyst til at gå hjem og spille Red Dead Redemption, mens jeg hørte det. Jamen, der er noget melankoli og noget fare på en eller anden måde. Det er rigtig fedt. Musikvideo.